Skal vi bare... Det var tæt på, mand. Ja, men jeg ramte ham en gang i låret, og så vil jeg... Jeg kan ikke se, hvad han har våbenbrug. Google bind på. Oriel bukser. Hunter backpack. Vi må Og militærjakke. formode, han er pissefarlig. Lige præcis. Han skal næ. Jeg kan Er I ikke ved at være se klar? Han viste under 5 minutter. Ja. Om 5 minutter? Ja, det sagde Badler lige. Ja, okay. Ej, Klar, der står en han busk. rejser sig op. Ja, lige præcis. Jeg er zombie aggro. Det er ved at være tæt på. Hvis han bliver ved med at svømme over til højre, så har han en busk foran mig, når han kommer ind. Jamen, jeg har ham her. Okay. Tæller vi. Er I klar? Bare ja, skyd. Vent. Jeg kan ikke se ham, bare skyde. Han er nede. Han er nede her. Jeg fik 2 skud.